aften, fordi han har nemlig fået nye baskabinetter. Og de lyder simpelthen så godt. Er det ikke galt, vi skal høre den? Som Johnny Madsen siger, så skal man have to hurtige og en langsom. Så nu tager vi en langsom. Og det er jo en sang, der i min gamle fars terminologi ville være en sang, man kunne følge hjem på, om man så må sige. Hvad den slags nu indebærer. Han er jo derude fra Jungshøde, hvor et forsamlingshus vil blive kaldt for Texas. Det er sådan omgivet af sådan en klynge af bøgetræer. Jeg tør næsten ikke tænke på, hvad der er foregået ude under de bøgetræer gennem tiderne. Men jeg tror kun, det er fantasien, der sætter grænsen. Jeg er i hvert fald ret sikker på, at det kunne være blevet vældig rart og hyggeligt at være derude sammen med sin udkårende, hvis orkestret spillede den her inde i salen. Det lyder sådan her. Put your sweet lips a little closer to the phone. And let's pretend that we're together all alone. I'll tell love is blind.
følsomme klaver. Jonas Hansen og Mokane.